sådan noget med det der økologiske læge. Okay. Ja. Skal du ikke til video mig? Fordi man kan tage en lille ekstra profit. Ja, men det var fordi, der var en lejende billig i billedet lige før, og det tænkte jeg lige, at jeg skulle have med her. Så. Er du altid med billig? Er det iPad'en, du sidder med? Ja. Der er han sørme igen. Ja. Var han sørme? Ja. Midt i det sindige råd. Og er det sådan nogle julesokker, der hang der?